Halløj. Og velkommen ombord min båd. Den har ikke fået et navn endnu. Jeg kalder den bare for Gedekutteren. Jeg ved sgu ikke, hvad den skal hedde. Det kommer nok lige pludselig. Hvis du har et pissegodt forslag, så kom endelig med det. Jeg tager ud på søen i dag. Helt alene på jomfrutur, og da jeg startede i morges, synes jeg godt nok, det var noget trist og noget gråt vejr der. Det er blæst omkring 28 meter i sekundet. Med vindstød op til 14-15 meter i sekundet. Og lige dengang jeg havde fået båden sat i, og jeg satte mig ned i den, så begyndte det at pisse ned. Og ikke nok med det, så dengang jeg fik skubbet båden af bådtraileren ned i, så lige pludselig, der var den jo utrolig hård lige pludselig at skubbe, men lige pludselig, så kom båden altså. Så måtte jeg jo følge bagefter. Så det resulterede så i, at jeg stod i vand til knæet lige pludselig. Blæser lige. Det resulterede så i, at jeg stod i vand til knæene. Både sko og det hele. Men skidt med det. For ud, det skulle vi. Lige pludselig, mens jeg sejlede hen over vandet og sådan noget, vandet det sprøjtede omkring ørerne på mig. Det var sgu sjovt, men det var fandme også lige pludselig. Så synes jeg godt nok, det begyndte lige at blive spændende nok da. Så jeg havde faktisk overvejet, om jeg bare skulle køre hjem igen. Men så kom solen. Blæsten den lagde sig en lille bitte smule. Det blæser kun omkring 10 meter eller 5-6 meter i sekundet nu, og vindstød til 10 cm. 10 meter i sekundet, undskyld. Min frontmonterede elmotor, den knokler jo kraftigt derude, og det er så fedt, fordi jeg har lagt mig ind sådan en lille vig herinde bagved, og der er svaner, der ligger, jeg er græs, og kalder det vel egentlig også dernede fra bunden af, og jamen, det var mega fedt. Så nu skal vi prøve at se efter, om jeg kan få min første enten gedde eller arbor op i båden. Se med her. Hej. Så for helvede også da. Så krop det med. Hvad har vi med? Hvad har vi med? Han er min første ged i båden. Det kunne kraftigt. Nå, kæft. Satan, ikke dumme svin. Hvad har vi her? Åh, kom så. Jada! Jada! Første fisk i båden! Woohoo! Se nu lige! Åh, satan også, der er en lille bitte gedde! Den har godt nok nogle kampsår og alt muligt. Den er fandeme flot. Hold kæft, man, med røde aftegninger og hele pisse. Se nu lige den bandit her, hva? Det var det her, vi kom efter. Var det fedt? Skal du have din frihed igen? Det var en! Det var en fisk, hold kæft, var det fedt! Nej, ja. Og så på en vestin. Sådan en bobler-agtige ting med ske på og alt muligt. Det er, jeg kan sgu ikke huske, hvad den hedder. Det er lige meget. Hvor var det fedt? What if I open my soul? Here I stand by myself on my own. What if I lose all control? And take a step out into the
to